Jamen, jeg har besluttet, at min Facebook-gruppe skal, min chili-gruppe på Facebook, skal have vores egne madretter. Og det er små madretter, som jeg selv har gået og eksperimenteret lidt med at finde frem til en smag, der alle kan være med. Jeg har så besluttet mig for, at jeg vil lave små pomfritter til os, og den kan vi jo starte med at lave. For de skal så mange processer igennem for at blive perfekte. Nu ved jeg godt, at man skal bruge lidt større kartofler end dem, jeg har her, men nu tager jeg lige skræller en mere. Så skal jeg være der lige om et øjeblik. Vi har jo sådan en fin mandolin, kalder jeg den, til at lave de her små pomfritter med. De bliver ikke særlig store. Og det er fordi, jeg i dag vil lave kyllingenuggets og chili nuggets. Og det passer rigtig godt sammen. Nuggets og pomfritter, det er guf for galen. Så vi tager lige og prøver et kartoffel mere igennem der. Sådan der. Nu har jeg de fineste små pomfritter hernede i. Dem vil jeg nu lægge i iskoldt vand i et par minutter eller tre. Så jeg finder lige en skål med noget vand, og så følger jeg i processen her, med, i hvert fald med pomfritterne. Derefter så laver jeg kyllingenuggets for dem, som ikke rigtig kan lide chili. Og til sidst så laver jeg chili nuggets. Og I får bare lov at følge med. Så ja, tilbage med. Ja. Her har jeg så et fad med iskoldt vand i. Og der putter jeg jo så mine pomfritter i. Og i det her kolde vandbad, der skal de ligge i 2-3 minutter. Og man kan se det på vandet, når de er klar, fordi så vil det være sådan meget, næsten beskidt vand. Det er det selvfølgelig ikke, men det ser ud som om det er. Det her, det er nogle fine små pomfritter. Meget sjovt. Nå, jeg skal lige have de sidste med over. Og de her pomfritter, de smager altså rigtig godt. Og især når man tænker på, at det er hjemmelavede pomfritter. Så nu skal de bare ligge i det her iskolde vand et par minutter eller tre. Og så får I lov til at være med på næste skridt. Så nu har pomfritterne ligget i de her to minutter. Så nu fisker jeg dem op herfra og lægger dem på et rent viskestykke. Og som I kan høre, måske, så er jeg ved at koge noget vand. Fordi nu skal de nemlig lige have lidt varme også. Og der laver jeg så lige en lidt speciel ting, som man nok ikke tænker så meget over, når man laver sine egne pomfritter. Men det tager vi lige om et øjeblik. Og jeg, det kommer vi lige tilbage til. Nu skal jeg lige have pillet dem her op. Sådan. De sidste helt lille små stykker kører lige om. De ligger så her nu. Pomfritterne, de har så været i iskoldt vand. Så nu skal vi ikke bruge det kolde vand længere. Det tager vi lige og hælder ud. Men har man den lige liggende et par minutter i koldt vand, det vil være rigtig godt. Så shotter man kartoflen, og så hiver man noget af det stivelse ud, der er i den. Det der så skal til at ske nu, det er, at de skal i et varmt bad. Og til det der skal vi bruge, og det er hemmeligheden det her. Vi skal bruge en halv deciliter sukker. Og
så skal vi bruge en skefuld sirup. Nu fik jeg hældt sirup ned over kartoflen også, for der er ikke noget, de skal i det her vandbad. Skal jeg lægge det, fordi vi skal godt få det hele med. Kartoflen skal ned og ligge i det varme vand med sirup. Så vi venter lige på, at vandet koger, så er jeg tilbage igen om lidt. Kan jeg høre, at vandet er ved at koge herovre. Så skal det selvfølgelig hældes ned sammen med det her sukker og sirup. Som gør noget helt specielt ved pomfritten, eller ved kartoflen. Og jeg kan kun anbefale, hvis man laver sin egen pomfritter, at man lige giver den sådan en omgang. Jeg tager heller det her varme vand ned i sirup, og vi skal også have gjort skeen ren her. Sådan der. Og der er cirka en liter vand her. Det skal bare dække kartoflerne, når de kommer ind. Sådan der. Så tager jeg lige og rører lidt her, så sirup og sukker smelter. Og passer selvfølgelig på ikke at svine hele køkkenet til. Det plejer jeg altså at være rigtig god til. Her skal kartoflen så ned og ligge i 5 minutter. Så de kommer ned i det her vand. Sammen med sukker og sirup. Bare alle sammen være nede i det her vand. Sådan. Så skal I ligge dernede i 5 minutter og hygge sig. Så jeg er tilbage igen om lidt. Ja, så er kartoflerne ligget i det her vandbad i 5 minutter. Med sukker og sirup, så nu skal vi jo have hældt, og vandet er jo stadigvæk varmt, så man skal sådan lige være lidt forsigtig her. Det næste, der så skal ske, er faktisk også meget vigtigt. Sådan. Og så kommer de lige op på papiret her, altså jeg har taget et nyt væskestykke, som de lige kan komme op og blive duber lige her, sådan så vi lige får det værste væske væk her. Duber dem lige her. Sådan. Det der så skal ske, er faktisk også meget, meget vigtigt. Det er, at de nu her lige skal i fryseren i 2 minutter. Altså sådan lige blive kolde. Så jeg lægger dem i fryseren. Og så tager vi næste skridt. Ja, så har kartoflerne her, eller vores pomfritter, fået 2 minutter i fryseren. De er bare sådan lige blevet kølige. Nu skal jeg lige udenom kameraet, for jeg har jo sådan en lille smart frityregryde som den der. Og den tænker jeg, den passer fint til de her små pomfritter. Se, de skal ikke laves nu. Det der skal ske nu her, det er, at de kommer ned i det der olie der i 2 minutter. Og det skal være nøjagtigt 2 minutter. Vi tager lige 2 omgange, kan jeg sige. Nu venter vi lige på, at den bliver ordentligt varm her. Så vi stiller den der lige afventer, at den olie bliver klar. Så jeg er tilbage igen om lidt. Se, så er olien blevet varm. Og vi skal have de her pomfritter ned i 2 minutter. Jeg tænder lige for indmænden, fordi Hanne bryder sig ikke om duften af sådan noget frityre noget der, så de ryger derned. Så sætter vi tiden til 2 minutter.
skal have en lagt 2 minutter. Og så når de har fået, jeg tager lige at køre dem alle sammen igennem på dyregrunden der i 2 minutter. Og så tager vi næste skridt. Ja, så fik de sidste af pomfritterne her 2 minutter. I den her varme olie her. Vi skal lige have den værste olie til at lige køre der her. Og så kommer de ned i sådan en plastikbeholder. Så slukker jeg lige på den her gryde. Sådan. Se. Nu ligger pomfritterne jo så i den her bøtte, du. Og de bliver så lagt, mens de er sådan lidt lune her, der bliver de lagt i fryseren, indtil jeg skal bruge dem. Så vi er tilbage igen senere. Se, vi skal jo snart i gang med de her kyllingestykker, og, eller nuggets. Men jeg synes lige, jeg vil forklare, hvad jeg steger dem i. Jeg steger dem i solsikkeolie. Jeg bruger altid vegetabilsk olie til det, og jeg har fundet frem til, at solsikkeolien er den bedste at stege kyllingestykkerne i. Så det er altså ikke frityrefedt, jeg har i min, min lille frityregryde. Det er solsikkeolie. Det er sundere end, stegefedtet er, eller det her frityrefedt er. Og det giver en meget bedre smag til de her kyllingestykker, når vi skal i gang med dem. Men lad os komme i gang og begynde at blande de ting, vi skal vende de her kyllingestykker i. Vi skal også have kyllingebrystet ud, så lad os komme i gang. Så nu skal vi jo arbejde med kyllingekød, og det er meget vigtigt at lige få vasket sine hænder. Jeg gør så det yderligere, at jeg bruger gummihandsker også, når jeg håndterer kylling. Så slipper vi i hvert fald for risikoen for ubehageligheder. Selvom jeg jo mener, at når kyllingen alligevel kommer ned i så varmt et bad, som frityre er, nu er det så ikke frityre, det er solsikkeolie, men den er så høj i temperatur, at jeg nægter at tro, at noget levende organisme vil kunne overleve de meget høje temperaturer. Men nu har jeg vasket hænder, og så går vi i gang med at få lavet de her kyllingestykker. Ja, jeg har så fundet min spaghetti-tallerken frem der. Vi skal bruge noget mel, og jeg bruger hvedemel til det. Der er cirka en kop fuld tilbage i bøtten her, så det kommer herned i. Lidt mere end en kop. Sådan. Og så skal vi bruge en teske. Og vi skal så bruge noget hvidløgspulver. Så skal den bare have sådan en teske fuld der. Det kører. Sådan der. Så skal vi bruge lidt en teske fuld salt. Det løber jo fint ud af skotten her, så det er rigtig godt. Så. Og det første jeg laver her, det er så de her kyllinge nuggets, altså uden chili. Tager vi lige, og fordi det er det samme vi bruger, når vi laver det, så putter vi selvfølgelig bare chilipulveret i til sidst. Jamen, nu får den lige en omgang peber. Sådan. Og det sørger vi så lige for, at det bliver blandet godt rundt her. Og der vil jeg sige, at det er lidt nemmere med en gaffel at blande det ordentligt rundt, men nu bruger vi den her. Det er fint nok. Sådan der. Så er den klar. Se, så skal vi have noget æg. Og det tager vi så lige. Jeg lige den anden tallerken. Spaghetti-tallerken. Fordi at så skal vi have slået et æg ud i. Og pas på, at ikke skallerne ryger med ned. Sådan der.
Og så skal vi have en teske fuld vand. Så skal jeg se, om jeg kan komme forbi kameraet uden at spilde for meget af det vand her på gulvet. En teskefuld vand med sammen med ægget. Nu tager jeg lige en gaffel. Og så bliver det lige blandet godt her. Det er en frygtelig lyd, når sådan en gaffel kører på. Og det skal blandes helt, sådan, så det næsten bliver hvidt her. Det skal ikke være så meget af det gule tilbage. Og så tager jeg selvfølgelig lige og vasker fingre igen, fordi nu er jeg jo rørt ved æg og alt muligt andet. Sjov. Så jeg vasker lige hænder igen. Sådan der. Så går vi videre til håndteringen af kyllingen. Så jeg har jo to kyllingfiléer her, for jeg skal jo lave to typer af de her nuggets. Jeg tager lige og skærer sådan noget af det her fedt noget væk, for det er ikke så sjovt at tygge i, synes jeg. Se, det er så det ene bryst her, og det tager jeg så lige og skærer igennem i de størrelser, jeg synes, jeg vil have de her nuggets. Så jeg skærer den lige midt i første omgang. Sådan. Og så laver jeg dem i den størrelse der. Sådan der. Sådan nogle stykker. Og så tager jeg og giver dem i æggebadet her først, og så over i melen her, kører dem rundt her, rigtig godt og grundigt, og så over på en tallerken, og sådan fortsætter jeg, til jeg har lavet dem alle sammen. Der skal bare godt af den her blanding på her, det er rigtig godt. Sådan der. Jeg fortsætter med det her, og så går vi videre til chili nuggets. For lige at være ret færdig, jeg har jo gjort de her almindelige kyllinge nuggets klar her. De ligger på den tallerken her, så jeg valgte at lave en tallerken mere, hvor vi så laver de her chili nuggets. Og det er jo egentlig samme procedur igen. En teskefuld hvidløgspulver. Sådan der. En teskefuld salt. En teskefuld peber. Og til slut en teskefuld chilipulver. Nu er det her chilipulver, det er jo mit eget hjemmelavet, så det er sådan rimelig kras. Man kan købe chilipulver i, jeg ved i hvert fald i Netto har de, men der har de nok også mange andre steder. Den får lige en lille smule mere her, sådan der. En teske chilipulver. Og så tager vi lige og blander det godt rundt her. Og spilder det helt ud over det hele. Det plejer jeg altså at være rigtig god til, det der. Og igen, det er nemmere med en gaffel lige at røre rundt her. Men nu laver vi det lige hurtigt her, så vi kan. Sådan. Den kommer så over der. Så skal vi have et
et æg. Så vi lige slå ud der. Og så skal vi have en teske med vand. Så. Se om jeg kan balancere mænden lige så godt som jeg kunne før. Ah, jeg drøber lidt på gulvet. Sådan der. Og så skal det jo selvfølgelig bare røres rundt, ligesom vi gjorde før. Så, vi kan godt lide at tage en frisk kaffe. Den der meget ubehagelige lyd, sådan en tallerken har, når den bliver præsenteret for en gaffel. Bare lige op og have den her lys farve her. Så er vi klar. Jeg vender rundt på kameraet. Ja. Så er vi klar igen med sådan lidt kyllingebryst mere. Og jeg har fået vasket hænder og taget handsker på osv. Så er den nøjagtigt det samme igen. Vi skærer den lige midt igennem. Og så laver vi sådan nogle klodser der. Og så skal jeg jo selvfølgelig lige have en tallerken at lægge på, så det klarer vi lige. Sådan der. Og så er det egentlig gang samme princip igen. Æg på sådan et stykke kylling, og så ned i melet her med chilipulver og det hele, og så over på tallerken. Næste. Godt med æg på her, æg og vand. Det vandet gør, når det er pakket ind i melet her bagefter, det er, at kyllingen bliver sådan saftig, når vi spiser den. Så vandet har faktisk en vigtig funktion også her. Men jeg laver lige det her færdigt, og så får I lov at se næste proces. Jamen, så er frityregryden varm igen. Og jeg tager så og lægger min, det er så kyllingen nuggets, det er dem uden chili. Dem lægger jeg lige ned i frityregryden her. Stille og roligt, en af gangen, så ikke lige gryden vil bruges ret kraftigt op, hvis man putter for meget i af en gang. Så vi gør det lige sådan her, en af gangen. Og der skal de så ligge i 5-7 minutter. Man kan se på, at de flyder som regel ovenpå, når de er klar. Der kan godt være en mere hernede. Allerede nu, der dufter fantastisk. Det er da helt vildt. Sådan der. De får lige lov at lægge dernede i. Og stege. Så er jeg tilbage igen om lidt. Men 5-7 minutter cirka. Se, så blev kyllingestykkerne færdige, eller chicken nuggets, eller hvad skal kalde det. Så blev de færdige, og vi får jo nogle rigtig lækre, sprøde kyllingestykker. I øjeblikket der ligger chili kylling og steger i gryden. Jeg kan da lige tage en smagsprøve på sådan en det er nok her, at de smager simpelthen. Den smag der, den slår restauranten Gyldne Måge med banelinder. Altså, det smager så godt. Og restauranten Gyldne Måge, der mener jeg selvfølgelig McDonald's. Det der, det er godt. Det er rigtig godt. Vi afventer lige, at dem med chili bliver færdige, og så går vi videre derfra. Jamen, så er vi begyndt at fiske de her
chili nuggets op her. Og dem skal vi jo selvfølgelig også smage på. Mm. For hulen! Det er godt. Jeg kunne leve det der hver dag en hel måned. Nå, jeg tykker lige munden, så tegner og fortæller jer. For hulen det smager godt, mand. Øj, øj, øj. Mm. Det er jo helt, jeg vil ønske, I kunne smage det, jeg smager lige nu. Og den duft, der er i køkkenet, det er jo helt vildt. Hold nu op. Men vi skal ikke glemme pomfritterne, de skal jo også i. Så det går vi lige tilbage til. Men jeg synes lige, jeg vil forklare lidt her. Så jeg tager lige og tykker af munden. Chili nuggets, lavet på den her måde, har en sindssygt god smag. Styrken fra chilien kommer et lille stykke tid efter, man har sunket den her, det her kyllingestykke. Så kan man sådan lige mærke, at den brænder lidt på tungen, men det er ikke voldsomt overhovedet ikke. Selvom det er stærkt chili, der er brugt her, så er det ikke noget, der... Så kan man så give den 3 eller 4 teske chili, hvis det er, man vil have det meget stærkere. Men det der, det er helt perfekt. Kyllingstykkerne herovre, som ligger på den tallerken der. Sindssygt god smag. Også selvom der ikke er chili i dem, så har de altså en sindssygt god smag. Og man kan spise rigtig mange af dem, og de smager simpelthen bare så godt. Det er helt vildt. I kan slet ikke forestille jer, hvordan det her det smager. Det smager rigtig godt. Nu vil jeg gøre de sidste chilikyllinger færdige der, og så går vi i gang med de hjemmelavede pomfritter. Jamen, så fik jeg pillet pomfritterne ud af fryseren, og de er sådan begyndt at blive kolde nu her. Så jeg vil selvfølgelig lave en portion af dem. Så vi får lige hældt lidt ned her. Så vi lige kan få afprøvet det. Og der er det med pomfritterne her, der kan man jo fryse nogen ned, altså lave nogen på forhånd, og så fryse dem ned. Man skal bare lige huske at give dem den der 2 minutters tid der, inden man kommer op med fryseren. Så skal de lige have de der 2 minutter i frityrebrunen. Men lad os lige gøre dem færdige, og så anrette til tallerken, så kan vi jo smage på mange. Prøv lige at se en pomfrit, altså det er jo... De skal så lige have lidt salt, og så er de sådan set også klar. Hold nu om. McDonald's, I kan godt lukke og slukke. Det her, det er holdt op. Nu anretter jeg, og så får vi lige en snak bagefter. Sådan. Det er chili og kyllingestykker, og så er det hjemmelavet pomfritter. Og I kan se, at de er fine, små, tynde, ligesom hos den gyldne måge. Og de smager... Ah, fantastisk. Der er jo så nogen, der godt kan lide ketchup til deres pomfritter, så det er står frit for. Jeg kan godt lide remoulade til mine pomfritter. Og de her kyllingestykker, det er jo simpelthen bare... Hold nu op, mand. Det skal I prøve det her. Jeg har flere retter i ærmet til min gruppe på Facebook, som så bliver lavet her i det nye år. Så mens jeg gumler det her i mig og nyder hver bid, så vil jeg ønske jer alle sammen et rigtig godt nytår. Og jeg håber, I følger med både på YouTube-kanalen, men også her på Facebook, for der kommer til at ske rigtig meget her i det nye år. Kan I nu have
en super fantastisk nytårsaften og et godt nytår alle sammen. Hej.